Det var helt fantastisk. Jeg ser den springe helt fri af vandet og kaster til den første gang. Og den tager den simpelthen i en ruf, og så høvler den 40 meter lige af, så baglinen den kommer til syne. Så jeg var faktisk helt sikker på, at jeg havde fat i en af de store, der ville trække alt min line af. Men det gjorde den så ikke, og jeg var så heldig at få landet den her. Så den vejede så 4,5 kilo og gav en fantastisk fight. Og jeg havde kun taget det lille fangstnet med, og jeg troede egentlig ikke, den kunne være i det. Så jeg havde egentlig planer om at campe den, og Kent ville meget gerne prøve at nette den der, men jeg tror simpelthen ikke at give ham lov, hvis det nu skulle gå galt. Så det lykkedes mig så at få den op i nettet alligevel, og så få den ind på land. Hernede på Syveren, nede ved fyret, nede på Skilteredet, omkring klokken 8 om aftenen. Med fuldmåne. Sindssygt flot måne, der stod og lyste lidt på klinten. Så I har fået en kanonoplevelse ud over det sædvanlige på Møn? Det må man sige. Det må man sige.